Hvad fanden? Han sparkede mig lige i hovedet! Han står stille lige nu. Er du okay? Kan du så stoppe med det? Og han slår det, så siger han bitch, bitch, bitch. Jamen han er sur. Han er sur på mig. Jeg ved ikke, hvad jeg har gjort ham. Han er sur på mig. Han er meget sur. Prøv, jeg er så... Au. Død. Jeg er så slask. Åh, der kom du! Fy for helvede! Så prøv, det er det der planen, okay? Det er det der en del af det hele. Ja, du dræb mig. Sut mig. Det var ikke sødt. Nej, undskyld. Okay, gør noget! Hvad er satan? Jeg er ham her nu. Kan du se, hvem jeg er? Ja. Det er fra GTA! Ja, det er så! Fy for fanden! Okay, godnat, farvel, jeg dør nu. Okay, hej hej. Og jeg smækker dig bare sådan. Ja, vi skal bare snakke sådan som nogle gamle mennesker. Åh, oh, min unge mand! Det skal vi nok. Yes, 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 yes! Det er noget år siden, min unge mand. Og nu skal du høre her, min unge mand. Nu skal jeg fandme slikke den her indskab. Ja, gider du godt sutte mig? Nå. Kan du så flytte dig, min unge mand? Sut min p***. Det er for fanden. Okay. Hvad er det, du? Nej. Jo. Nej. Farvel og godnat, min unge mand. Kan du så stoppe med at være tyk? Hvad siger du? Jeg siger, du skal stoppe med at være tyk, min unge mand. Okay. Kan du så flytte dig? Nej, det vil jeg ikke. Hvorfor ikke det? Okay. Godnat. Nå. Splat. I'm a pussycat. Kan du så flytte dig? Smag mit røvhul. Okay. Det var godt. Skal du smage? Bitch. Det var ikke sødt. Undskyld. Godt lavet. A little later. Power? Ja. Jeg har nogle ting heroppe, der godt kan bruges til begyndelsen. Jeg har et får. Har du et får? Jeg har det bedste får. Det kan ikke skydes på i hvert fald. Hvad fanden? Jeg kan ikke dræbe fåret. Skyd den. Jeg prøver! Den vil ikke dø. Hvad har du gang i dernede? Det var fandme godt led. Må jeg komme ned og se? Endnu. Nej, jeg er ikke færdig endnu. Okay. Hvad er det, du har gang i dernede? Det får du at vide om lidt. Har jeg lyst til... Må jeg gerne skyde dig med en pistol? Nej. Okay. Ja, okay. Hallo, kan du så fat? Kan du så dø? Jeg skal lige have et våben, der gør lidt ondt. Kan du så dø? Det var fandme godt lavet. Åh, oh, jeg er død. Slask. Godnat. Hejsa, og goddag alle sammen. I dag, der skal vi arbejde på missiler. Missiler er simpelthen bare noget af det mest faretruende, I nogensinde overhovedet kunne arbejde med. Nu skal I se her. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af den. Den er simpelthen træls. Jeg kan ikke ramme lortet. Giv mig lige 2 sekunder. Sådan. Nu er kammeret lige puttet lidt længere væk, men husk at holde afstand på de store, tunge magneteksperimenter her. De her, dem kalder vi for heavy, store tykkebomber. Og hvis de rammer jorden hårdt, så dør vi. Og hvis det rager jorden, så dør vi fandme. Du skulle bare vide, hvad der foregår heroppe bagover, og du kunne glemme en del. Yes! Nej, min ting røg... Nå, nu gik de stykker. Fordi du er lagen. Har jeg ødelagt noget? Ja. Skal jeg komme ned og hjælpe dig? Nej, det skal du ikke.
Er du sikker? Ja. Okay. Nej, det hele gik i stykker, fordi du smidte den der. Kan du så lade være at springe dem op bare? Oh my... Power, power. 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 Hjælp mig. Power! Okay. Nu skal jeg lige have det her. Du må ikke komme ned. Jeg kan se dig i skyggen. Kan du så få væk nu? Du kan ikke ødelægge det her. Jeg så dig godt. Kan du så lade være med at komme ned? Jeg kommer ikke ned. Du må ikke smugkigge. Jeg smugkigger heller ikke. Jo, du gør. Prøv lige at komme op og kigge. Hvad? Jeg smugkigger ikke. Nå, men kan du så lige døre, hvad jeg siger? Okay, det er så i orden. Det vil jeg vel have lavet noget. Hvad du prøver på at lave? Jamen, det er noget meget hemmeligt. Skal jeg komme ned og hjælpe dig, eller hvad? Nej, du skal ikke komme ned og hjælpe mig. Hvorfor ikke? Fordi jeg skulle bygge det. Okay. Så kommer du med mig. Okay. Så kommer du med mig. Wow, okay, sådan der. Din bitch. Okay. Sådan. Jeg er tilbage nu. Hvad? Så jeg venter bare på, at du så er klar. Ja. Du kan bare lave noget imens. Hvad for du, jeg skal lave? Det ved jeg ikke heller. Herværk. Herværk. Nej, Nas. Hvad? Kom. Hvad fanden? Jeg ser jo herværk. Nej, kan du så? Oh god. Hvad siger du? Oh Jesus. Jeg har bygget noget. Du har bygget noget? Jamen, det ved jeg. Velkommen til min tidsmaskine. Da da da. Hvorfor skyder den lort ud? Det er min tidsmaskine. Det er... Det er sgu da lort, det der. Nej, det er bare farve. Jeg er farveblind. Ja, for... Nå, en ting til. Kan du huske den her? Ja, det er en krog. Ja, kan du huske tilbage i tiden? Ah, det vil gå ondt. Bare sig af, hvis det vil gå ondt. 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 Ej, du er ikke. Du møder folk. Ah, det er gået ondt. Hvordan er det, du møder det? Run. Nej, Nas. Nej, Nas, du skal lige... Nej, jeg prøver, vi har prøvet det en gang før, det duede ikke, okay? Jo, den der gang, det virker det. Er du hey. Nu stopper du. Men kan du huske den, hvis du tænker tilbage? Så kommer lige sådan en drum. Jeg kan godt huske en krog, okay? Nå. Hvad er din... Okay, du har en tidsmaskine, okay? Hvad er planen? Det ved jeg ikke. Nu har du testet den? Nej. Er du sikker på noget? Du har du lyst til at holde mig i hånden? Ja, kom. Og skal man have koben frem for, at det er du, eller hvad? Ja. Okay. Ja, sådan der. Og, Det virker ikke. Jeg synes ikke, der sker noget. Hvad fanden er det for et billede nu? Det er jo snakke om. Jamen, slutter du den ordentligt? Power, har du tjekket, om den skal slå sådan her om bagved? Sådan lige her? Det der er faktisk ikke. Ah! Nå, men er du klar til at prøve igen? Ja. Oh, Power, der sker noget nu. Power, okay. Der sker noget. Der sker noget. Power, Power, hvad sker der? Ja. Næste tog klar til afgang. Hvad satan?
Velkommen til. Hvad kan jeg gøre for dig? Hvor skal du hen? Jamen, jeg vil gerne til Sydafrika. Jamen, ved du hvad? Vi kører med det samme. Yes! Åh, der er sort. Hvad siger du? Du hedder Obama. Det gør jeg. Er det ikke korrekt? Jo. Hvor er du på vej hen, så? Så er vi her. Ej, hvor smukt. Ja. Det er meget dødt. Ligesom Afrika. Ja. Okay, farvel. Nå. Hvor fanden er du henne? Hallo, min unge mand. Hvor fanden er det? Hvor er du henne? Power! Nejndas? Hallo! Hvor er du? Jeg befinder mig inde på togskinnerne. Togskinnerne? Du kører i taxa med en eller anden rev! Hvad fanden er der sket med din stemme? Jeg er gammel! Du er gammel! Jeg er blevet det med årene, min unge mand! Hvordan er du blevet gammel? Der var en eller anden, der havde bygget en eller anden slikmaskine eller sådan noget. Slikmaskine? Ja! Hvad fanden? Ja, det er sådan, du skal til at skide. Jeg kan ikke gå for det, men det er ham der Obamas! Obamas? Det skulle da mig... Er det mindre Obama? Ja. Det skulle da mig for helvede! Hvor har du bygget en eller anden maskine? Jeg bygger en maskine. Ja, en eller anden tidsfordriv. Slik. Slik? Hvordan fanden er det sket? Hvorfor er jeg så ikke blevet ældre? Det kan jeg ikke huske. Okay. Det kan jeg ikke huske. Bare fanden. Løb! Hvad? Hvorfor? Hvem er det? Hvad er det? Læg! Hvad fanden er det? Min unge mand, han kan ikke forløfte dig. Okay. Okay. Det kunne han ikke. For godt. Åh, for helvede. Nej, nu er jeg blevet gammel. Hvad satan? Velkommen i klubben. Hvor fanden? Der er en nøgen mand! Hvad fanden er det der? Det er Ronaldo. Jeg havde crush på ham i 10. klasse. Det var da tidligt. Jeg tror ikke, de kan finde mig lige her. Nu er jeg blevet gammel. Det kunne... Okay. Det er det din skyld. Det var sgu da dig, der startede på tidsmaskinen. Power! Det var sgu da ikke. Power! Nej! Power! Der er en banan kat efter mig! Power, gå ind i ende portalerne! Hvad for en portal? Bare en eller anden! En eller anden portal? Hvor den, der siger flatgræs! Flatgræs? Ja, jeg er gammel, jeg kan ikke udtale ord! Skal jeg... Bagved dig! Gå lad! For helvede! Så, men ja, de er alle sammen derovre! Men betyder det, at vi to vi er blevet for gamle til det her? Jeg ved det ikke. Det er jo tidsmaskinen, der har gjort det. Så det er som din skyld? Hvorfor er det min skyld? Det var dig, der byggede tidsmaskinen. Det går jeg sgu ikke for, at det ville ske sådan noget her. Hvorfor vil du overhovedet bygge en tidsmaskine til at starte med? Fordi jeg tænkte, det ville være fedt. Jeg er en kaktus nu. Ikke alligevel. Hvad fanden var det der? Nå, og ved du hvad jeg kan? Jeg er en hund. Woof woof. Okay, power, ja. Oh, Jesus. Han du så... Hun sutter mig! Hvad fuck er det her? Hvad? Hvad fuck er det her? Hvad sker der? Jeg bliver knæppet af en kat! What the fuck? Okay, power. Power. Hvor er du henne? Jeg er samme sted. Du skal lige prøve at blive knippet af en kat her. Okay, power, vi går hen til kontrolrummet. Der kan de ikke finde os. Jeg kan ikke lide på den det her. Kom her, power, bagved dig. Kom her, løb for helvede.
Og så her en kontrolrum. Yes. Sådan. Åh, nu er vi i sikkerhed. Ja, nu bygger vi den der tidsmaskine. Jeg har en madras. Som jeg kan sove i. Okay. Nej. Hvad fanden laver du? Giv mig lige 2 sekunder. Nu er jeg sur. Jeg ved det godt. Nu kigger du på mig. Nej. Nu skal du høre her. Nu har jeg min hånd her. Nu er jeg sur. Det var jo sur. Nu kan jeg sove. Godnat. Det er lige den rigtige en, der sover. Nu gør jeg. Hvor fanden blev du af? Jeg er her. Du er forsvandt. Nej, nej. Hvad fanden? Ja, ja, Jesus. Du blev sort. Hvad siger du? Det er en stemme. Hvad er det med den? Det er ikke den rigtige. Kan du så stoppe med at bestemme over hvad? Det lyder sgu da rigtig nok. Nej, nej, nej. Nu er du her. Nu fikser jeg dig. Nu ligger du ned. Er du sikker på, at det her der kommer til at virke? Ja, ja. Ups. Jeg skulle lige have en pust. Ikke tænk på det. Okay. Wow. Okay, men jeg lægger dem ned så. Det er godt. Så hvis du lukker øjnene og tæller til sig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så burde det virke. Ja, det ser ud til, det virkede. Åh, oh, fedt! Er det ikke sådan, vi... Så hvad skulle vi lave? Ja. Kroppen, den er ikke ens i hvert fald. Det ser da rigtigt ud. Ja. Altså, jeg kan sagtens sådan en sniper og skyde den. Der er ikke noget problem. Ja. Jeg tror, det ikke skulle komme med mig. Okay. Hvad er problemet da? Er det helt slemt, eller? Ja. Oh god. Jeg er en lille drag! Ja. Dræb mig! Okay. Jeg er en lille drag! Hej! Ej, det er forkert. Hvordan er det, du går? Ja, jeg ved det ikke engang selv. Jeg har ikke selv set det. Du skal... Fuck det her! Bauer, jeg har dig. Jeg kommer og spiser dig. Hvorfor tager jeg det? Yes, no. Prøv at stå stille. Se, du holder den. Nej, men hvis jeg tager et våben frem... Yes, no. Skal jeg skydes? Yes, no. Skal jeg skydes? No, yes. Hvad fanden er du henne? Ja. Okay. Hej, Paula. Åh, god, nej, jeg tror bare lige, at... Nej. Ja, ved du hvad, jeg skynder mig lige hellere selv. Jeg tror lige... Nej, det skal jeg nok fikse. Nej, det er fint. Nu skal jeg... Ats! Ja, det var bedre. Hun er død. Nu er det fikset. Hvordan der? Yes, no. Det er forkert! Oh god. Jeg er sort. Hvad fanden er det der? Det er min monster. Så det her, det er hans... det er hans farlige kanon, der siger bang bang. Ja, det kan jeg godt se. Og det her, det er hans arme. Dem der hænger ved siden. Og hans hoved er heroppe. Ja, det kan jeg godt se. Ej, hvor er det kreativt, Bauer.
Ja, ikke? Og den her, den er rigtig farlig. Jamen, han står lige derovre. Er det ikke pæn? Jo. Den er fed. Kan du så... Jeg sprang hans møde om. Overhovedet. Det var fandme træls. Ja. Yeah. Nå. Ingen øjenvidne. Ingen øjenvidne. Jamen, så siger jeg godnat til alle sammen. I dag. Nej, det kan du ikke. Her dør jeg om 10 sekunder. Farvel. Hej hej. I dag har vi haft det skide godt. Kan du så eksplodere? Godt lavet. Jeg er død. Bum, så er vi kommet frem i tiden. Og så skal vi så være nogle... Det var fandme godt lavet. Godnat. Nervegas! Yes! Yes! Yes, no. Åh, jeg ramte dig! Ja. Yeah. What? Oh. Nice. Sofa, hun er død nu. Godnat. Farvel. Dis. Smag din pølse i dag. Og i... I morgen. Hvornår? I morgen. Du nåede ikke at finde det. Du nåede det ikke. Jeg har ikke stoppet optagelsen nu, Power. Jo, du har. Nej. Jo. Nej, jeg har ikke. Jo, du har. Nej, jeg har ikke. Jeg har den lige her. Nej. I dag.